Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. Som I nok kan se på titlen, og som jeg sagde i slutningen af sidste video, så er der desværre sket noget, som ikke er særlig sjovt, og jeg er faktisk rigtig ked af det over det. Og det vil jeg gerne snakke om nu, fordi jeg føler, I bliver nødt til at vide det, fordi jeg gerne vil være så meget real. Fortæl mig, jeg er ked af det, og alt det der. Der er mange, der tænker, fuck, hvad der er sket, og det der er sket, det er, at min hund desværre er blevet aflivet. Det værste ved det er, at det bare, det skete sådan her. Grunden til, at jeg også gerne vil snakke om det her, det er simpelthen fordi, at min hund har været med så meget på mine videoer, og jeg har faktisk filmet ham lige fra starten af, lige da vi fik ham, og valp og alt sådan noget der. Så han har ligesom været med i min YouTube-rejse også, og han har været der hele tiden. Og han blev faktisk kun 4 år gammel. Lige pludselig, så var han der bare ikke. Det tror jeg, det der har været det hårdeste. Det havde været noget andet, hvis han skulle blive aflivet på grund af alderdom. Altså, så har man kunne gå i længere tid, ligesom forberede sig på det, men her der skete det bare sådan her. Hvorfor blev han aflivet? Jamen, der sker simpelthen det, at jeg er sammen med Katrine, og vi er hjemme hos mig, og lige pludselig begynder han bare at kaste op. Altså sådan voldsomt. Og ville ikke spise sin mad, så hver eneste gang han fik noget mad, jamen, så brækkede han det også op. Og så tænkte jeg, han har sikkert bare spist et eller andet sådan dårligt for ham, og det ville gå over om et par dage. Men det blev bare ved og ved og ved, og han havde det rigtig, rigtig dårligt. Så kom min mor hjem fra ferie, og jamen, så tog de ham til dyrehospitalet, fordi den var altså ikke helt god, den her. Og så desværre så finder de ud af, at han har fået en sygdom i spiserøret, der gør, at det ligesom, det ikke sådan rigtig vil lukke sammen. Du ved, når man får mad ind, jamen, så krummer det sig sammen. Den muskel, der sidder ved spiserøret, der kører frem og tilbage, der gør, at maden kan komme ned i mavesækken, den fungerer ikke. Og det gør simpelthen, at det bliver siddende her, og det gør, at han brækker det op igen. Og det er både med mad og det drikkelse. Så hver eneste gang, han får noget, så brækker han det op. De kan ikke sige, hvad det decideret var, og hvordan det kan opstå. Men det kan sagtens komme over en længere periode, faktisk. Uden han decideret mærker det, men så lige til sidst, så bliver det bare så slemt, og så kan han ikke få det der mad op. Så tænkte jeg bare, fuck, hvad sker der nu? Altså, for 3-4 dage siden, der løb han rundt glad og var flyvende og leget og altid glad. Fordi at det var ikke et rigtigt hundeliv for ham. Altså, hver eneste gang, den eneste måde, vi kunne fodre ham på, det var, at vi fik ham op på bagben og stod, og så holdt ham med forpoterne her. Og så skulle han drikke og spise sådan, det vil sige, at maden skulle ned sådan der. Fordi når maden kommer ned sådan der, jamen, så får han det der, og så vil han brække sig. Men hvis hans hoved er sådan her, hvis hans hoved er sådan her, jamen så vil det godt kunne komme ned i mavesækken. Men hver eneste gang han drikker, eller hvis du for eksempel han er ude at gå en tur, og han er nede ved vandet, jamen så bare han drikker et lille smule, så brækker han det op igen, og så kan det faktisk risikere, at det kommer ned i luftrøret. Det gør, at han kan få en meget, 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 meget slem halsbetændelse. Så det ville ikke være et ordentligt liv for ham, så derfor besluttede vi os desværre for, at han skulle aflives. Det var så uretfærdigt for ham, fordi han har simpelthen været altså den bedste hund nogensinde. Været den gladeste hund, han har aldrig nogensinde gjort nogen fortræd. Han har altid været glad ved alle mennesker, og bare altså, været den dejligste hund. Det er simpelthen bare, altså det er så fucking uretfærdigt, at det bare skal ske sådan der, men sådan er livet. Nu tror jeg, det er sådan 3 dage siden, han blev aflevet, og det var rigtig, rigtig hårdt, og jeg var så ked af det. Og jeg tror stadig ikke, det hele er gået op for mig endnu. Bare det der med, når man skulle ud og gå, vi har jo selvfølgelig den anden hund. Bare det med, at man skulle ud og gå med ham, og min hund Luca ikke var der. Det var fandme mærkeligt, altså også bare når man kom hjem og sådan noget der, der kun var en hund, der kom ud glad. Det var sådan, altså, det er fucking mærkeligt. Og jeg tror stadig ikke, det er gået op for mig. Men nu ved I det, hvorfor jeg måske har virket, måske en lille smule sad, eller et eller andet den stil, ikke har været så overskudsagt. Jamen, så har jeg altså mistet en hund. Og jeg har prøvet det før, så jeg kender lidt til følelsen, men det var på ingen måde på samme måde, fordi min gamle hund, den blev aflevet på grund af alderdom. Den blev, 12-13 år eller sådan noget. Det var bare, den kunne ikke mere til sidst. Hvor Luca, han var frisk, og han var glad, og alt sådan noget der. Så han fortjente det på ingen måde. Det var også derfor, det tror jeg ramte os alle sammen meget mere, fordi han overhovedet ikke fortjente det. Men det havde ikke været rigtig hundeliv, hvis han skulle fodre os sådan her, og vi skulle nærmest bruge en time på at give ham mad hver eneste morgen, sagde de. På ingen måde godt for ham, og det er synd for ham. Så derfor, jamen, så det er jo sådan, det er. Så det har været fucking hårdt, og jeg, der har fået aflevet en hund, I kender helt sikkert til følelsen. Altså, det er fandme ikke sjovt, fordi man knytter sig til den hund her hele tiden. Det er jo, altså, menneskets bedste ven, og man kan altid kæle med ham, og han var altid glad, og man blev bare i godt humør, når Luca var der, fordi han bare altid lovede med halen og alt sådan noget der. Det er sgu aldrig sjovt at sige farvel til nogen, man holder af. Ja, jeg tror egentlig, det var det. Jeg tænker, at jeg ikke vil snakke med om det nu, fordi altså, nu har jeg kommet ud med de følelser, jeg har brug for at snakke med nogen om det, og jeg elsker at snakke ud til jer, fordi I bare altid er der, og jeg synes også, vi fortjener at vide det, fordi I ligesom også har, nogle af jer ligesom også har fulgt med i min rejse, hvor han også har været med og sådan noget der.
Men nu der vil jeg faktisk tage hjem, og så vil jeg faktisk cykle over til Ronnie, fordi at jeg har jo ikke nogen bil, som I måske ved. Og der er sikkert mange, der spørger, jamen, får du overhovedet en bil? Ja, det gør jeg. Hvis alt går, som det skal, så skal jeg overhente en ny bil den 7. september. Så det er meget snart, men det vil sige, at jeg går lige en del dage uden bil, og det er et helvede. Fordi det nogle gange er besværligt at komme til et sted, jeg skal hen, fordi det er ikke altid lige, man kan tage det offentligt. Så jeg har valgt at cykle over til Ronnie for at få lidt cardio og sådan noget der. Så tænker jeg bare, at vi skal komme hjem og så ud på cyklen. Så er jeg kommet over til Ronnie! Og han er faktisk i gang med at hjælpe mig med at få kalibreret min stabilizer, som jeg ikke har brugt sygt lang tid, og jeg fik lyst til at bruge den igen, fordi den er vold nice, men jeg har ikke rigtig fået gjort det, fordi jeg ikke rigtig har fået kalibreret den ordentligt, så står den nemlig og sejler lidt. Så Ron han er lige i gang med at hjælpe mig med at få kalibreret den, så den burde stå knivskarp. Fordi den giver altså virkelig noget nice noget til vloggen, fordi man netop kan lave så stabiliseret billeder. Så lad os satse på, at vi kan få det fikset. Så er vi kommet til København, fordi vi har lyst til at være herinde. Det er noget tid siden, vi har været herinde. Og jeg vil sindssygt gerne have testet den her stabilizer og lavet lidt lækre billeder. Så det tænker jeg kommer nu. Så er vi gået rundt i KBH, og nu er vi taget ind på et voksted, der hedder Wok On, for at få lidt noodles og lidt lækkert. Jeg har bestilt en med sådan nogle æggenudler og en masse grøntsager og noget kylling, så det bliver bare mega nice. Jeg er tosset med sådan noget, og jeg får det faktisk ikke så sit. Det kunne godt være, man skulle gå på det, for det er faktisk forholdsvis sundt, så det venter vi på nu. Ej, prøv lige at se, folkens. Det ser fandme lækkert ud. Jeg glæder mig til at spise. Jeg er tosset med luder, og så er der alle mulige lækre grøntsager i, og det spiller bare. Hvad har du fået, Ronnie? Det samme, bare med karrysovs. Lige en taste test her. Super godt. Se der, folkens, mand. Guldtuben, hva'? Nå, nå. Fuck, hvor er det hjernedødt. Så de har fået deres egen faxekonde. Det er fandme stort. Til jer, der ikke har gjort det, så må I da meget gerne lige gå ind og stemme på mig. Det ville betyde alt, hvis I gjorde det. Så gå ind og stemme. Det kunne i hvert fald være for sindssygt. Så har vi været i København, og nu er vi taget hen til Rani, fordi at vi skal se fodbold. Brøndby spiller. De har jo kraftedeme haft to lortekammer. Nu skal de lide med hans arm mod Vendsyssel. Det skal de, altså. Hvis de ikke vinder der, så ser det altså ikke, ser det ikke for godt ud. Men ja, nu må vi se. I hvert fald skal vi hen og se noget fodbold. Sådan, Brøndby vandt. Det var lidt close til sidst med straffespark og alt sådan noget, men de fik sejren. Det havde de også fortjent. Og mig og Ronny, vi har lige spillet lidt strategi. Det kan vi se. Det kan I se over på Ronnys kanal. Du har smidt brækkerne væk, fordi du blev så sur. Ja, men altså, jeg kraftede mig, mand. Det må I se i vloggen, men jeg blev kraftet med sur, mand. Satan. Han er væk. Men jeg tror faktisk egentlig, jeg skal hjem nu, og så har noget aftensmad. Skal du lige ind og finde rotten her? Jeg husker at tænke. Ja, også det. Uh-huh. Og så skal jeg jo lige cykle de der med næsten 10 km, det bliver dejligt. Prøv lige at se her, folkens. Der er, jeg skulle lige overraske min kæreste. Med, altså, det helt dyre skrift der, og nogle små gaver. Og en fin t-shirt og alt muligt. Og skrevet det helt smukke her. Mulige små gaver, og det er for sindssygt. Den har jeg altså ikke set komme, det må jeg sige. Det må jeg nok sige. Hold da op. Nå, folkens, det er dagen efter, og jeg er stadig hos Katrine, og jeg vil egentlig bare lave en afslutning på den her video her. Jeg håber selvfølgelig, I nød den, og det var en super, super god dag med Ronnie, selvom jeg ikke filmede så meget. Jeg kan også mærke, jeg stadig godt mærke, at det sidder inde i mig, og jeg ikke har den helt samme overskud, og helt samme glæde de dage her, fordi, som jeg snakkede om tidligere, I ved hvorfor, så
beklager, hvis den har været lidt negativ i vloggen. Det ved jeg ikke, om den er. Jeg har bare brug for at komme ud med det her, fordi at det er mit, I følger mit liv, og så er det både op- og nedtur, I kommer til at se. Og jeg synes, det er helt klart det fedeste, når man viser sine følelser og snakker om, hvis der er noget, der går ind på og sådan noget der. Og det fik jeg gjort i dag. Jeg synes, det var grænseoverskridende at snakke om, fordi det er så personligt, som det er. Men jeg synes også bare, I fortjener det, fordi I følger mit liv. Så ja, jeg tror egentlig, at det var det. Næste vlog bliver, altså, det bliver spændende. Jeg skal noget med noget musikvideo og sådan noget der. Det kan I godt glæde jer til. Jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget til det. Jeg tror, det bliver en kæmpe udfordring, men til gengæld også pis fedt. Og så kommer måske også noget med noget spændende. Så nu går politiet sgu da fuldstændig amok her. Men ja, jeg bruger vloggen af. Vi ses, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.